coup-ci. Ja. So. Ja. Har du været stadig? Ja. Yeah. Det er altså bare klippet. Ja. Skal vi starte med det? Nej, det skal vi selv. Okay, hvordan vil du sådan definere et socialt medie? Altså et socialt medie, det er overordnet et sted, hvor man kan mødes, altså hvor man kan være sociale sammen. Og i virkeligheden så er sociale medier tit sådan defineret ved at være Facebook, Instagram, YouTube og sådan noget, ikke? Men i virkeligheden så er spil, hvor man kan spille og være sociale sammen, altså skrive sammen, dele forskellige ting med hinanden. Det er også et socialt medie, eller i hvert fald en social platform. Ja. Har det også været det i starten? Nej, altså spillene har jo udviklet sig. I starten der spillede man med spillet. Altså nu kan man jo spille på server. Og når man kan spille på server, så spiller man online, og så spiller man med andre. Og dermed bliver det faktisk socialt. Det har udviklet sig. Sådan var det ikke for 10 år siden. Nej. Sådan er det blevet. Ja. Hvad synes du egentlig, det er sådan det positive af sociale medier? Det positive ved sociale medier, det er, nu kigger jeg på mig selv, og så kigger jeg på, hvad unge siger til mig. Jeg synes, at det positive er, at man kan hurtigt være i kontakt med andre mennesker. Man kan dele sine interesser med andre mennesker. Man kan få noget ny viden og ny input og sådan nogle ting. Det synes jeg ret, det synes jeg faktisk er ret fedt. Inspiration også, ikke? Ja. Det, jeg hører fra unge mennesker, det er, at de kan være i kontakt med andre hele tiden. At de kan være i kontakt med nogen, der måske ikke bor i nærheden af dem. Og at de, hvis de ikke er sammen med venner i hverdagen, så kan de i hvert fald være det online. Der er også den ting, at de kan holde lidt øje med hinanden. Det synes de er positivt, det synes jeg så er negativt. Ja, ja, så er det negativt. Synes du, der er lidt mere end det? Det negative, det er, at alt det her, det er jo noget, der tager overhånd. Fordi at ser vi på, at det bare det, jeg lige sagde med, at man kan holde øje med hinanden, så er der rigtig mange, der ikke kun holder øje med, hvor hinanden er og hvem hinanden er sammen med, men også begynder at sidde og bruge tid på at afkode, hvem liker hvad, hvorfor er der stille, hvorfor får jeg ikke nogen snaps lige nu, er det fordi alle andre snapper, og man bliver sådan lidt hurtigt reagerende på en måde, som man ikke ville være, hvis man var sammen fysisk. Ja. Og det gør man på de sociale medier, altså man reagerer med noget, man aldrig vil sige til andre. Man vil heller aldrig like, altså give high five til andre, der sagde noget grimt til andre. Så man gør nogle ting, som man ikke vil gøre i virkeligheden. Og så fjerner man sig i virkeligheden også lidt fra det, der hedder nærvær. Altså den her nærværende kontakt, den varme kontakt mellem mennesker, som vi har bygget vores samfund op omkring, og som har gjort, at vi har, altså er, hvor vi er i dag, hvor vi er vokset, vi har fået børn, og vi har skabt den her verden og kultur, vi har. Den har vi kun skabt, fordi vi simpelthen havde den her kontakt med hinanden. Øjenkontakt, samvær, relationer. Og det fjerner de sociale medier lidt, fordi der ligesom kommer sådan et skærm ned mellem os, ikke? Ja. Så det, vi ellers gør som mennesker, det mister vi lidt, når det er, vi kun er på de sociale medier. Altså, hvis vi bruger det meget. Ja. Tror du så, der er mange påvirkninger på unges identitet, sådan både gør det ondt eller dårligt? Altså, jeg tror, at de sociale medier, eller i hvert fald den måde, vi bruger de sociale medier på, har stor indflydelse på børn og unges identitetsdannelse. Fordi at hvor de er meget, vil altid påvirke den måde, de skaber deres liv på, eller de får deres identitet opbygget. Og hvis man nu kigger på børn og unge, så er det sådan her, at helt indtil de bliver 18 år, måske også virkelig 20 år, så ved vi jo, at mennesker udvikler sig ved at spejle sig i andre. Altså det gør de på legepladsen, de bliver ked af det, de kan se, okay, Peter bliver ked af det, hvis jeg tager hans bil, det må jeg hellere lade være med at gøre en anden gang. Eller der er en voksen, der siger, det må du ikke gøre, Peter bliver ked af det. Det er præcis det samme online. Der spejler de sig i det, andre gør. Og når det så er, at man ser, at unge tit er på YouTube, og måske endda også på Instagram og sådan noget der, så vil de spejle sig i, hvad andre gør, og hvad der ser ud som om, at der virker for andre, hvad de får mange likes for. Så selvfølgelig har det en påvirkning på, hvordan unge de skaber deres egen identitet. Det kan simpelthen næsten ikke lade sig gøre andet. Nej. Vi har også været inde og undersøgt sådan med, at nu til dags, der går folk tidligere med makeup, end de gjorde i vores forældres generation. Ja. Og det samme med seksuel og alkoholdebut. Ja. Er det på grund af, at unge får det her kropsideal på de sociale medier? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, fordi man kan sige, at udviklingen har været sådan i alle år, at noget bliver yngre. Altså, det er både den fysiske udvikling, at piger får bryster tidligere for eksempel, men der er også den anden udvikling, der hedder den ydre. Det gør man tidligere. Så den kan være lidt naturlig, men der er ikke noget, der tyder på, at det ikke også har påvirkning, altså at det ikke også har indflydelse på vores opfattelse af de her ting. Det fik jeg sagt rodet. Jeg tager det lige forfra, så kan jeg klippe det. Hvis det er. Altså hvis man nu kigger på, at mennesker altid gør ting tidligere, hvis man kigger hen over generationer, for eksempel nævner det her eksempel, at de går tidligere med makeup, eller kvinder fysisk udvikler sig tidligere, får tidligere menstruation og sådan noget, så er der noget naturligt i det.
men det kan ikke andet end have indflydelse på børn og unges adfærd, at de ser YouTube, Instagram, Facebook meget, meget tidligt i deres liv, fordi at en pige på 6 år bruger ret mange timer faktisk på YouTube, og hvad er det, vi typisk ser på YouTube? Vi ser make-up videoer, så er der jo selvfølgelig en risiko for, at hun tidligere begynder at lægge make-up, og at det bliver en naturlig del af hendes liv, så ja, det vil have indflydelse på det. Ja. Var det bedre svar? Ja, det var det. Kommer de her sociale medier sådan til udtryk i samfundet? Altså kan man sådan se det? Altså man kan jo i hvert fald se, at den måde, vi begynder at tale sammen på i samfundet, altså sproget er hårdere. Det er lige nu sådan blevet dokumenteret, at den måde, vi sådan verbalt er over for hinanden, den er lidt hårdere, end den har været tidligere. Det vil sige, at vi kan hurtigere komme til at kalde hinanden røvhul, også hos os voksne. Og vi bliver sådan kortere i vores formulering, så overordnet set så har den i hvert fald en måde, en indflydelse på, hvordan vi er sammen på. Men de sociale medier har også indflydelse på, for eksempel amerikanske valg, altså Trump han vandt det amerikanske valg, blandt andet på grund af de sociale medier, fordi mennesker blev påvirket via de sociale medier. Og vi kigger også lidt på politikere, på vores nabo, på vores venner, i det hele taget igennem det her filter, der hedder de sociale medier, så det kan ikke andet end have indflydelse på vores samfund. Det har det også. Ja. Hvordan tror du så, at den her verden havde set ud uden sociale medier? Jamen altså, jeg tror, at der har været meget godt, fordi vi er kommet tættere på hinanden på tværs af landegrænser, på tværs af kulturer og alt muligt andet. Jeg kan ikke helt forestille mig, hvordan verden ville se ud uden de sociale medier. Jeg er ret sikker på, at vi har set nogle af de udviklingstendenser, som for eksempel der er på det politiske billede, alligevel, fordi altså, balancerne går op og ned i demokrati og liberalisme og sådan nogle ting. Jeg kan bare sige, at dengang, at jeg startede som journalist, havde vi ikke sociale medier, vi havde ikke engang internet. Der var vi mere fysisk sammen, vi var mere vidende, vi læste simpelthen mere, end vi gør i dag. Så hvordan det ville se ud uden de sociale medier, det ved jeg faktisk ikke. Det kan du bare se, det her svært at forestille mig. Ja. Ja, det er også en stor del af mit liv. Vi har også været inde og undersøge det her med, at sociale medier det begynder at blive sådan brand. Altså bare det, at man har 1000 følgere på Instagram, så kan man allerede begynde at få tøjsponsorater. Ja. Har du noget at sige til det, at virksomheder, de går ind og sådan og sponsorerer den enkelte, yeah. Altså som vi andre spejler os i. Ja, yeah. det der nemlig er kommet med de sociale medier, det er influencer-tingen her, og det er de store, det er sådan nogen, der har 250.000 følgere for eksempel på YouTube, men vi er helt nede på mikro-influencer-niveau nu. Det vil sige, at har bare 500 eller 1000 følgere, det kan også godt være en, der kun har 500 og bor i en lille by, så kan Nike gå ind og kigge, okay, ham her, han har potentielt mange likers eller følgere i den her by, Og så vil vi gerne give ham nogle sko. Så vi bliver alle sammen små, medier. Og det betyder faktisk, at børn bliver meget optaget af at få de her likes, fordi de vil også gerne have de der gratis Nike-sko. Og det betyder selvfølgelig også, at de køber flere Nike-sko, fordi at der er nogle af dem, de følger, der får de her sko. Så der er en tendens til, at vi ikke kun ser de store influencers, altså dem, der har mange følgere på YouTube, men vi ser rigtig mange mikro-influencers, både hos børn og unge, også hos voksne. Og den tendens, den er markant stigende. Så vi bliver holdt øje med alle sammen. Man gør det ikke, at vi er ikke os selv længere, fordi at vi begynder at spejle os i alle de andre. Og det kommer jo egentlig fra, det er jo ikke ham selv, det kommer fra en eller anden redigeret eller falsk verden. Jo, det gør faktisk, at vi både agerer som nogen, der ikke er os selv. Altså det gør børn typisk tidligt. De begynder at agere lidt som nogen, de tror. Som for eksempel en populær YouTube-stjerne eller en populær Instagram, et eller andet. Den måde begynder børn at agere på, fordi de tænker, det er det rigtige. Hvis jeg gør det her, så bliver jeg også influencer. Det betyder også, at børn og unge begynder at kigge på andre på den her måde, hvor de tænker, det er ikke den ægte sandhed, eller det er noget, han eller hun gør. Så vi bliver sådan lidt sådan nogen, der har forbehold for virkeligheden, hvis I kan følge mig. Vi bliver sådan, det er nok ikke sandheden. Og det er jo egentlig den negative konsekvens af det her. Det er kun, altså børn, fra 6 år op til sådan en 13-14 år, der egentlig er påvirkelig af det her. De andre begynder sådan at tænke sådan lidt reflektivt, hvad er det her egentlig den virkelige verden? Og hvis vi skal helt ærligt, så dem der virker, dem der får mange følgere, og dem der får mange, altså der bliver influencer, det er faktisk nogen, der ikke tænker over de her ting. Det er nogen, der bare fyrer den af, som dem de er. Det vil sige, at de er autentiske. Nogle af de allerstørste YouTube-stjerner bare i Danmark, de var nogen, der startede fuldstændig nede på jorden, helt autentiske. Alle dem, der er dem, der gerne vil være som YouTube-stjerner, dem gider man ikke at følge. Så det, man kan ikke lave det der spejl der. Ja. Giver det mening? Ja, det er faktisk rigtigt. Ja.
Alle dem, der forsøger at vil være noget og vil være ny influencer, det er sjældent, de får held med det. Dem, der sådan er lidt tilfældigt skæve, sjove eller har en interesse for fodbold eller noget andet, hvor de virkelig er det, de brænder for at fortælle om det, det er typisk dem, der bliver influencers, fordi de har noget menneskeligt, som andre gerne vil følge. Ja. Og ved hvad, sådan er det også som voksne. Altså dem, vi ser op til som voksne, også i vores voksenverden, både i erhvervslivet og i fodboldverden og sådan noget, dem vi reelt set rigtig meget ser op til, det er dem, der har begge, altså er fuldstændig autentiske. Det vil sige, er lidt skæve, er lidt sjove, er lidt bare sig selv, er lidt fagligt dygtig eller noget andet. Det er ikke dem, der gerne vil være det, hvis vi kigger på, hvordan vi ser på mennesker. Ja. Vi har også det her med, at sociale medier, det er virkelig, altså vores, vi bruger flere timer på sociale medier om dagen, end vi gør på at se tv. Ja. Lige her fra 2016 af eller sådan noget. Ja, det er rigtigt. Fortsætter den udvikling, altså ender det med, at tv, det bliver ingenting? Altså det ser lidt ud som om, at det stagnerer en lille bitte smule. Altså når vi ser tv, så snakker vi flow tv, det vil sige sidde i sofaen og se tv-avisen, når den kommer, ja. Og ikke det, man søger og streamer. Det ser lidt ud som om, at den udvikling den er ved at flade lidt ud, og det kan godt skyldes, at der er flere voksne, der tager fat i deres børn og siger, at vi skal lige se den her dokumentar sammen. Eller der er flere børn, der simpelthen får undervisning i skolen, som gør, at de skal se tv-avisen og sådan noget. Ikke? Ja. Men det er klart, at når vi kan shoppe rundt og selv vælge, hvad vi vil se, hvornår vi vil se det, så er det bare det nemmeste. Så det vil ikke flade helt ud med tv, det vil det simpelthen ikke. Men det vil på en eller anden måde balancere lidt mere, end det har gjort. Det bare gå ned ad bakke, og det kommer ikke til at gå helt ned ad bakke. Vi siger også hele tiden, at aviserne dør, fordi vi kan se det hele på nettet, men aviserne dør ikke. Nej. Og når man kigger i boghandlerne op til juletid, så er der totalt proppet i boghandlerne, fordi folk køber bøger. Så vi bliver ved med sådan at sige, at udviklingen betyder at, men vi glemmer lidt at spørge os selv, er det så helt ærligt sådan, at jeg aldrig ser tv? Nej, vi ser jo nok lidt tv en gang imellem, ikke? Ja. Ja. Synes du så alt det, at det sådan er gået en positiv eller negativ retning? Sådan, eller er det gået alt for stærkt, som også med hele udviklingen? Du spørger, om det er gået for stærkt, eller om det er gået en positiv eller negativ retning. Jeg synes, at det er gået meget stærkt. Og jeg synes, det er gået stærkt på den måde, at vi har kastet os ud i den her digitale udvikling og de sociale medier som voksne og børn og unge, uden at tænke os ret godt om. Og nu taler vi så om, at det er et kæmpestort problem, og Facebook er et problem, og alt muligt andet er et problem, i stedet for at tale om, hvordan er det, vi bruger de her ting som mennesker. Så jeg synes, vi har glemt lidt at kigge på, hvad er det, vi gør som mennesker. Så på den måde synes jeg, at vi fælles har et ansvar for, at det er gået for stærkt. Jeg synes ikke, at det er industrien, altså Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, der har skylden alene. Jeg synes altså, det er os som mennesker, der bare har sagt, så gør vi det, som sådan nogle hovedløse høns. Ja. Og så gør vi samme vej som alle andre, i stedet for at vi virkelig har stoppet op. Og jeg har egentlig et rigtig godt eksempel på det. Noget af det, jeg godt kunne tænke mig at illustrere det med, det er, at i Tyskland er det blevet en lov, at man ikke må fotografere døde mennesker eller folk, der er kommet ud for en ulykke med sin iPhone. Fordi det går folk at gøre hele tiden. Ikke? Det kan man måske godt lidt sætte sig ind i. Vi tager lige billeder af det der. Det er simpelthen blevet nødt til at blive en lov, for det må man ikke. Og i Danmark havde vi her den 2. januar en forfærdelig ulykke på Storebæltsbroen, hvor folk kørte forbi og tog billeder med deres smartphone, så ville de sikkert dele dem på de sociale medier. Og de fik bøder for det. Og jeg er interesseret i at kigge på, hvordan kom det dertil? Fra vi for 10 år siden alle sammen fik en smartphone og fik de sociale medier til, vi lige pludselig er nødt til at lave en lov om, at man ikke må fotografere folk, der er kommet til skade. Hvad var det, vi glemte at tale om i den periode? Hvad var det, vi glemte at gøre? Hvad var det, vi glemte at diskutere? Og det synes jeg er det vigtigste. Så om det er udvikling, der er gået for stærkt, eller det er også mennesker, der har glemt at være mennesker i det, det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er det sidste, der er det afgørende. Fordi når vi begynder at tage ansvar, så kan vi også begynde at ændre på tingens tilstand. Ja. Ja. Er det ikke svært at ændre, når alle de her sociale medier nu, og vi spejler os i andre? Jo. Så hvordan ændrer man det? Man ændrer det ved at snakke mere om det. Bare det, I laver. Altså, vi kan ikke rulle tilbage og sige, nu skal vi ikke have sociale medier eller intra eller noget mere. Men det, vi kan rulle tilbage, det er, at vi kan ligesom godt sige til os selv, hvor meget tomgang vil jeg have i mit liv. Altså tomgang, hvor man bare sidder sådan og swiper og kigger lidt. Det kan man godt begynde at snakke om, og det kan børn og unge sagtens tage stilling til. Man kan også godt begynde at gøre unge bevidste om, alt hvad du gør ligger et spor. Man kan begynde at tale mere om det, og jeg ved hvad det virker faktisk. Det virker i hvert fald hos mig og hos dem jeg arbejder sammen med, så man kan godt rulle den tilbage til at sige, ja, vi har alle de her muligheder, men vi behøver ikke at bruge dem. Okay. Altså man vil heller ikke slå en fremmed mand på gaden ned, bare fordi man kan. Altså der er så mange ting, og det ved vi jo godt i dag, ja. Men det er jo også en udvikling, fordi i bondesamfundet, der gjorde man alt, hvad der kunne give en mad. I dag der gør man tingene anderledes. Så jeg tror bare det her, det handler om, at vi skal skabe en bevidst kultur.
Ja, så synes jeg, det virker. Så man kan ikke slukke. Det er mennesket før systemet. Så hvis bare slukker systemet, det er lige meget. Det giver ingen mening. Vi skal finde ud af, hvordan er vi mennesker i den her verden, vi lever i. Ja. Ja. Har du mere? Nej. Tusind tak. Ja, det var så lidt. Gav det mening? Ja. Altså, det var nogle lange svar og sådan lidt... Ja. Sådan lidt diffuse, eller sådan lidt... Ja. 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 Mange tak. Ja.